Nå, Hans Jørgen. Hvordan går det med vores video? Jo, jeg sidder lige og kigger på det. Ja. Jeg skulle gerne vise noget om, hvor meget forskellig musik vi spiller. Ja, så jeg har tænkt på en hel masse korte klip. Korte klip, ja. Fin idé. Her først nogle gamle danske numre. Ja. Vi har en håndfuld af gode sange. Ja, egentlig flere. Vi har faktisk mange nye og gamle sange, der giver et godt humør. Det er hvad de gør. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan du smile til en kronhjort og vinke til en stær? Kom, lad os danse. Alt kan der ske. Kom, lad os danse. Lad os danse. Lad os lide. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kvarts må smelte ved at se det. Den første dag i marts. Hvad gennembrød den sorte jord og gav den med sit sølvblå flor? Kom igen til Mandalay, af flotilliens gamle vej. Husker du Pagayes dunkel fra Rangoon til Mandalay? Den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i Blot cylindre gennem hegn. Bare drive rundt. Glemme du er til. Så hjertet det gør ondt. To lys på et bord. 3 for lysende ord. 4 glas fyldt med ungdommens mod. 5 slags smil til dessert. 6 små kys. 3 til hver. Det var godt nok nogle gode gamle danske numre. Ja, og så har vi også lige nogle gamle engelske numre. Okay. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. You lonesome tonight. Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. Okay, ja. De er i hvert fald gamle. Ja. Ja. Har vi ikke noget lidt nyere? Hvad med noget Simon & Garfunkel? Jo, vi har en lige her. And friends just can't be found like a bridge over troubled. Ej, Nix, du skal lige se den her samme sang fra den gang, vi var sammen med vores trillenbrødre. Prøv lige at se her. Ja. Sail on, silver girl, sail on by. Your time has come to shine. All your dreams are on their way. See how they shine. Oh, if you need a friend, I'm sailing by. Det lyder godt. Det er ærgerligt, vi ikke kan tage dem med ud og spille. Ja, det bliver for dyrt, de hører du. Og de kan heller ikke være i bilen. Forresten, så vil deres koner heller ikke af, de kommer med.
Nå. De synes, vi er et dårligt selskab. Ja, det er jeg helt enig i. Nå, her er lidt mere på engelsk. Ja. Lidt Beatles og lidt Clapton. Good day, sunshine. Good day, sunshine. Good day, sunshine. I need to laugh, and when the sun is out, I've got something I can laugh about. I feel good in a special way. I'm in love, and it's a sunny day. Good day, sunshine. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Nowhere man, please listen. You don't know what you're missing. Nowhere man, the world is at your command. I feel wonderful because I see the love lighting in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Lay down, Sally, no need to leave so soon. I've been trying all night long just to talk to you. Der er godt nok smæk på den mund op. Ja. Nå, Men Søren, vi bliver nødt til at have noget Kim Larsen med os. ja, der har jeg lige et par stykker her. Livet er langt, lykken er kort, salig er den, der tør give det bort. La la la, la la la, la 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 la. Domine et sanctus, domine et sanctus. Jeg går vejen mod Korsør, en tidlig fredag aften. Bilerne, de drøner bare forbi. Mit tøj er tyndt, og det er hundekoldt. Jeg går med tommen i vejret. Bilerne, de drøner bare forbi. Det er koldt, og jeg er langt hjemmefra. Og jeg savner min mor. Fint, fint. Hvad med noget helt anderledes? Helt anderledes. Noget helt andet. Okay. Hvad siger du til dem her så? Is this a real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned a wider shade of pale. Og derfor visker Peter til sin gamle Teddy Bjørn: jeg så julemanden kysse mor i går aftes i den mørke gang.
Jamen, det kører. Nu har vi også fået julenummerne med. Ja. Vi skal også lige passe på, at den ikke bliver for lang, ikke? Jo, men Hans Jørgen, jeg kommer lige til at tænke på, vi skal ud og spille lige om lidt. Yes, okay. Jeg har lige på hurtigt klip her på falderevet. Ja. Køber mig en bike, og så tager jeg på træk i solen. Saturday, tager du så med, så vi sol og kærlighed og billig vin og mad fra bål og kommer hjem, når vinteren er gået. Mig og dig til sommer i Europa, og nu har det ligesom mig. Vågner i natten, vågner af en drøm, savner dig at snakke med, dig at holde om. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I've ever met. Way. Simply the best. Simply the best. Vi skal lige have en pæn en til at slutte af med. Det er da det, vi skal. Ja, Den kommer lige her. godt. Giv mit lille smil til det bliver gråvejr. Lige nu er himlen klar blå. Og hvis blot vi holder sammen, vil alting se godt. Giv mit lille smil til det bliver gråvejr. Sådan. Sådan. Men vi skal se komme afsted. Det skal vi. Ja. Hej. Tak fordi du kiggede med. Hvis du har lyst til at høre mere, så ring eller skriv. Jeg håber, vi ses. Hej. Klokken er slaget 5. Nu går de sidste hjem. Det går så lidt til ro. En times tid eller to. Sammen og hver for sig. Jeg ville ønske, at de skulle med mig. Natsværmere som dem. De finder aldrig hjem. De flyver kun forbi til et tilfældigt logi. Sammen og hver for sig. Jeg ville ønske, at de skulle med mig.